tidligere døbt. Lovet være Gud, vor Herre Jesu Kristi Far, som i sin store barmhjertighed har genfødt os til et levende håb ved Jesu Kristi opstandelse fra de døde. Lad os bede sammen. Vi takker dig, himmelske Far, fordi du ved din enbårne søn har givet os den hellige dåb, hvor i du gør os til dine børn og skænker os Helligånden med syndernes forladelse og det evige liv. Vi beder dig, tag nu imod Anna og David, som vi bærer frem for dit åsyn i dag. Indlem dem i din menighed og bevar dem i dit samfund, både her og hissen. Således taler vor Herre Jesus Kristus, og I må gerne blive siddende, hvis I sådan er vant til at rejse op i folkekirken. Mig er givet al magt i himlen og på jorden. Gå derfor hen og gør alle folkeslagene til mine disciple, i det I døber dem i faderens og søndens og helligåndens navn, og i det I lærer dem at holde alt det, som jeg har befalet jer. Og se, jeg er med jer alle dage ind til verdens ende. Evangelisten Markus skriver, at de bar nogle børn til Jesus, for han skulle røre ved dem. Disciplene truede af dem, men da Jesus så det, blev han vred og sagde til dem, lad de små børn komme til mig. Det må I ikke hindre dem i, for Guds rige er deres. Sandelig siger jeg jer, den der ikke modtager Guds rige, ligesom et lille barn, kommer slet ikke ind i det. Og han tog dem i favn og lagde hænderne på dem og velsignede dem. Og nu vil vi også hjælpe dig, Anna, til Guds velsignelse ved at døbe dig i faderens og søndens og helligåndens navn. Modtag det hellige korsets tegn, både for dit ansigt og for dit bryst, til et vidnesbyrd om, at du skal tilhøre den korsfæstede Herre, Jesus Kristus. Anna Isabella, forsager du djævlen og alle hans gerninger og alt hans væsen? Tror du på Gud Fader, den almægtige, himlens og jordens skaber? Tror du på Jesus Kristus, hans enbårne søn vor Herre, som er undfanget ved Helligånden, født af Jomfru Maria, pint under Pontius Pilatus, korsfæstet, død og begravet, nedfaren til dødsriget, på tredje dag opstanden fra de døde, opfaren til himmels, siddende ved Gud Faders den almægtiges højre hånd, hvorfra han skal komme at dømme levende og døde. Tror du på Helligånden, den hellige almindelige kirke, de hellige samfund, syndernes forladelse, kødets opstandelse og det evige liv? Vil du døbes på denne tro?